Hvad betyder det? Det er et svært ord. Jeg ved ikke. Du ved ikke. Vil du ikke med det? Nej. Og hvad med engagement? Er det ikke, når vi arrangerer noget? Vi arrangerer noget. Med engagement, ved I det? Nej, okay. Engagement. At man engagerer sig i noget. Engagement. Ved I ikke det? Nej. Hvad så med tryghed? Man er tryg ved noget. Ja. Hvad siger du, Emil? Jeg ved det ikke. Du ved det ikke. Det er bare i orden. Hvad så med engagement, ved I, hvad det betyder? Okay, det var den svære. Det er nemlig det svære ord, ja. Det ved jeg ikke. Ved I, engagement, det betyder, at man er engageret i noget. Ved I, hvad det betyder? Er det ikke så, hvor man danser og en lille fest? Hvad så med engagement? Hvad kan være det? At man arrangerer noget. Man arrangerer noget. Man Engagement. Jeg har engang husket, man risengrød. Ej. Og hvad så med engagement? Hvad betyder det? Altså når man bliver inviteret til sådan noget, hvor man skal sidde og spise. Hvad siger Mathias? Det tror jeg ikke. Det tror du måske også. Mm.